Klinik Sundhedsforedrag er en mulighed for din virksomhed og jer som medarbejder og organisation at få mig ud og fortælle lidt omkring opdateret viden, generel sundhed, både inden for kost og motion, stress og almindelig velvære, både på virksomheden, men også i sådan en bred omfang i forhold til, hvordan livet kan give os udfordringer. Det vi gør, når vi kommer ud og holde et foredrag, er typisk en individuel aftale med jer, og til retlæg, jamen, hvor lang tid har I tænkt jer at sætte af til det, og hvilke temaer skal vi omkring på det her foredrag. I tillæg til, at man for eksempel har et sundhedsforedrag, er der jo også mulighed for naturligt at integrere foredraget som en vidensbase for netop at integrere andre ydelser fra klinik. Det kunne være vores sundhedstjek eller andre eventbaserede aktiviteter, lige så vel som det også kan være porten ind til at etablere en regulær behandlingsordning eller andre aktiviteter fra klinik side af.